Jeg har lige været på ferie, og selvfølgelig plukkede jeg vilde buketter. Jeg har også taget nogle billeder af den, men jeg har lige genplukket det meste af den. Den var blevet noget vissen, men mange af de blomster, jeg har kommet i den buket, jeg kalder fjordbuketten, de findes også her, selvom jeg nu er et andet sted i Danmark. Buketten, I kan se på de billeder, jeg har taget derfra, den er plukket op ved vestkysten, men ved Ringkøbing Fjord. Og det er selvfølgelig derfor, at mange af blomsterne er de samme, men de kan godt komme til at se forskellige ud. Når man så får plukket sådan en buket, hvor man synes, hvor er de fine, vild kørvel for eksempel. De er så lette, og man tænker først, hvordan skal jeg dog få det til at blive til kvilling, som vi alle sammen kan lave. Så skitser jeg igen. Og så kan I se, hvordan jeg lige bryder dem ned til nogle dele, som man så kan sætte sammen. Og jeg kan prøve at vise jer. Det her blev min lille del. Og sådan noget her, der er så småt, det kan jeg altså også godt have lidt svært ved. Så jeg får hjælp fra Connie til at lave nogle modeller. Og så sætter jeg den sammen. Og bruger opbygningen, som man har for eksempel i vild kørvel. Og lige pludselig, hupla, så ligner det jo kørvel. Og det synes jeg er så fantastisk. Og en anden blomst, som kan være lidt svær, det er engelskgræs. Den elsker jeg. Den får mig til at tænke på sommer og alt muligt. Og der er det sådan meget med, hvordan står stilkene, for at man ikke skal tro, det er purløg. Så det er rigtig noget med at gå i detaljen, men også forenkle dem. Og vi kommer lige lidt tættere på, så skal I prøve at se den. Men når man kigger på engelskgræs, så består den af mange små blomster. Så jeg begyndte jo med at lave mange små blomster. Men når jeg så prøvede at sætte dem sammen, så lignede det overhovedet ikke. Jeg fik slet ikke fornemmelsen af engelskgræs. Men det kunne jeg i stedet for gøre på den her måde. Her kan I se lidt om, de er lidt rodede, har jeg skrevet til den. Og nogle steder, altså farverne kan faktisk være meget forskellige på engelskgræs. Alle sådan nogle små ting, det prøver jeg lige at skrive ind nogle bemærkninger, så jeg kan huske det. Sådan nogle ting her, som jeg ikke selv kan lave med mine hænder, så skal jeg give det videre til nogen. Det er rigtig hyggeligt at få det til at ligne og få kendetegnene frem, uden det bliver for svært at lave. Og noget af det må jeg også bare sige, for eksempel syre, nej, det kan jeg ikke lave. Og almindelig vægge, den opgav jeg også. Det bliver simpelthen for mange små ting. Så nu har jeg fundet ud af, hvilke blomster jeg vil tage med i fjordbuketten, og selvfølgelig kommer der også græs i. Men I må væbne jer med lidt tålmodighed, for vi skal have lavet hver blomst for sig, som I kender det i vores serie med blomster. Og så til sidst, så laver vi fjordbuketten. Glæder jer til det!